Jeg træner det, fordi jeg synes, det er rigtig sjovt. Jeg træner det ikke på grund af, at jeg vil lære at forsvare mig selv mod nogen, hvis jeg bliver overfaldet på gaden eller noget. Jeg gør det udelukkende, fordi det er en sjov form for voksenleg, eller hvad man kan kalde det. Det er, man kæmper mod hinanden, man kan køre. Fra første dag kan du køre fuld knald på. Let's go! Stort set så går brasiliansk jiu-jitsu ud på, og man starter stående, så kaster man, så gælder det enten om at få ham ned på gulvet, enten ved, man kan selv lægge sig ned på gulvet og trække ham med sig ned, eller man skal kaste den anden. Når man så kommer ned på gulvet, så prøver man langsomt at arbejde tættere og tættere på ham, eller komme forbi hans ben, og så gælder det om at ind i en position, hvor man kan få ham til at klappe. Det vil sige, enten så strangulerer man ham, man laver armlåse, eller man laver benlåse. Det går ud på at tage ham ned, og så strangulere ham. Eller submit ham. Vi kalder det submission, når man klapper, når man overgiver sig, hvis man er blevet fanget i en lås eller et kvælertag, eller hvad man skal kalde det. Man bruger sin hjerne utrolig meget, når man træner. Der er mange, der sammenligner jiu-jitsu som skak. Jeg gør noget for, at du gør noget andet, og så prøver jeg at udspille, jeg prøver at udmanøvrere dig for at få en bedre position på dig. Og så til sidst, så submit dig, ikke? Sparring, det er kamp, eller brydning, kan man kalde det, med låse. Og kataer, det er sådan former, som er sådan fast mønster af bevægelser uden partner. I jiu-jitsu så er sparring mere eller mindre den største del af træningen. Vi bruger ikke tid på at lave sådan nogle former eller sådan nogle rituelle ting. Alt hvad vi laver, det er meget funktionelt. Selv vores opvarmning af bevægelser, som vi skal bruge på et eller andet tidspunkt i det vi laver. Hvis man starter som hvidbælte, så er der visse submissions, som man ikke må lave, som man må lave som sort bælte. Det er mange af dem, som man føler, at for begyndere er farlige. Så nogle benlås må du ikke lave, når man er hvidbælte, men det må man godt lave, lige så snart man bliver brun og sort bælte. Når folk konkurrerer, så er der tidsbegrænsning på og point. Så alt efter, at man laver nogle positioner, så får man point, og så kan man vinde på point eller submission. For mig personligt er det rigtig godt at konkurrere. Man lærer at styre sine følelser, man lærer at håndtere den nervøsitet og adrenalin. Det kan jeg rigtig godt lide. Det vilde ved BJJ er, at for mig, jeg er PhD-studerende og sidder det meste af dagen foran en computerskærm. Og det jeg kan mærke, når jeg er hernede, det er, at man kommer ligesom af med nogle aggressioner, man kommer af med noget energi, og man har en fantastisk fornemmelse i kroppen, når man er færdig.